Hej YouTube. I dag skal vi spille noget mere Team Fortress, som vi også spillede i går. Og det er rigtig godt. Ja. I dag skal vi bruge det ikke lægge så meget, fordi nu spiller jeg ikke med Amazon Machine. Nu spiller jeg banetobilen og tablo, fordi det skal lidt mere backup. Lad os se... Ja, jeg skal med. Åh, det er højt, mand. Åh, fuck. Okay, vi går lige ved noget. Sådan der. Eller, ja, så fint. Ready to charge. Jeg vil lige prøve at få det her sted, som overhovedet. Nej, det er bruser. Ikke lægge så meget, mand. Jeg løg. Oh fucking hell, det der kommer jo meget. Selv serveren lægger også nu. Hvorfor det sygt? Okay, wow, han er også selv. Det var så vildt, at jeg spilte, fordi det er... I'm a lemon, motherfucker! Gå nu, da. Jeg tror ikke, han kan flytte sig til det, som er. Sådan kan vi gøre, han kan flytte sig til det. Den er for helvede! Holy cheesecake, det lækker meget! Ja, det var så ikke så godt. Yeah! Vi kan sætte det lidt over. Barbecue steak. Jeg har det sygeste mavekline. Yes. Min mave, man. For fanden. Det var næst. Så langt bliver han ved, når video skulle ikke alligevel ved at tro. Jeg var en mouse. Woohoo! Oh shit! Så kommer vi ud igen. Yeah! Bitch! Okay, move. Nå, hvor er det irriterende, det her. Det mindste lægger det ikke. Så meget. Hvad er det for en vaccinator, han har? Den samme? Jeg ved ikke, hvordan man stopper det her. Jeg har fået bullets. Men det der, det hjælper jo ikke en skid. Jeg har jo ikke givet bullets. Jeg må ikke tage at skifte. Traume. Nej, gå væk! I'm a lemon juice, for fuck's sake! Kom med noget i mit guft, han er en journey for os. Nu går vi hernede, ikke ej? Okay, den var jeg godt. Så går vi fucking sniper. Det er fordi, jeg kom til at slette alle mine ting, dengang jeg ikke er med. Stand på Team Fortress. Nej. Det er ikke noget stand på Team Fortress, så jeg er helt dårlig. Og det angår. Ej! Han skød mig med min safety sleeper, og der kom tis på mig!
den her har jeg faktisk haft. Hvis vi lige tjekker og se. Den her har jeg haft. Den har jeg haft. Fuck, hvor sygt. Fuck, hvor døde han bare. Cool. Okay, det var det. Så tæt på. Hvordan fuck man var så tæt på at ramme ham? Fuck dig! Yeah, jeg fik ham fandme! I'm a lemming, motherfucker. Du går først. What the fuck? Så er der som ikke ligger med mig. Fuck, den er mega god. Hvor kommer jeg? Jeg vil gerne have noget hjælp, og det skal være fucking mig nu. Fucker!
fuck nu. Fuck, jeg skal være glad for, at han siger en flikker. Så er han blevet død. Han skraver så svært med at svær at ramme, hvis det er fucking gode her. Yes, ham det ikke. Need some help here? Stab, stab, stab. Ja, ellers har I godt derude og give kommentarer og add den til foretrukne. Ellers, vi ses YouTube. Hej hej. Peace.